Lars Risom. Jeg er 30 år gammel og arbejder med infantil autister til hverdag. Jeg har trænet i takke i 1,5 år. Mit mål med min træning er på et eller andet tidspunkt, og så en professionel bodybuilder. Lige nu der er jeg 3-dobbelt Danmarksmester og har haft min 5. plads i de nordiske mesterskaber. De fleste af de folk, der træner i Target Fitness, har fokus på konkurrencer eller er meget seriøse omkring deres træning. Og det bliver centrets præg. Stemningen i Target Fitness er perfekt. Alle folk snakker sammen, og der er plads til alle mennesker. Du vil komme med et ønske til noget musik, og der bliver sat det musik på, og det synes jeg det er vigtigt, når man træner. At man har den rigtige stemning, så man kan give sig 100%. Der sker ikke noget ved, at du stiller dig foran et spejl, du stiller dig og flexer. Det er der plads til, og det er der ikke nogen, der rynker på næsen. Høj musik, god stemning, tunge vægte, og ja, det er et perfekt center at træne.